Denne her video her, den har jeg glædet mig lidt til at filme. Den handler om at Navajo spinde, eller noget, der minder om Navajo spinding, i forhold til at gøre sådan et tyndt garn her til et trætrådet garn. Den her teknik her, den virker allerbedst i sådan noget tyndt, tyndt garn, men ikke kun i mohair, den virker også i andet tyndt garn, der ikke er blevet børstet op. Men vi bruger det rigtig meget i sådan noget opbørstet silke mohair her, eller børstet alpaka og andre sådan tynde, fine, fine, der bliver det ekstra fint. I tykke garn, der vil jeg på ingen måde anbefale den her teknik her. Det er mega nemt, så nu vender jeg lige kameraet om, og så går vi hen til bordet, og så kan jeg lige vise dig, hvordan. Jeg foretrækker at tage indenfra af i nøglet, når jeg skal lave de her, den her Navajo spinning her. Navajo chain ply, tror jeg, den hedder på engelsk. Hvad hedder det? Og det er for, at garnet det ikke ligger og triller rundt imens. Fordi det der er, det er nemlig, at jeg kan lige lave et lille stykke garn, så kan jeg strikke lidt, så kan jeg lave lidt mere garn, og så kan jeg strikke lidt, uden at jeg bryder garnet. Så se nu her. Hvis du kan hækle, så kan du helt sikkert lave den her. Du laver først sådan en helt almindelig luftmaske her. Og den strammer du til, men du lader luftmasken være så lang som muligt. Så det vil sige, at det er jo kun den lille knude hernede, der bliver strammet. Og så tager du garnet igen her. Og du tager det igennem din løkke. Prøv at se, jeg har hånden inde i løkken her. Og så trækker jeg igennem. Sådan der. Uden at få strammet den her nede her til. Den her nede her, den skal ikke være strammet til. Den skal bare hænge og være. Så det er altså sådan nogle lange, løse luftmasker her, du laver. Og pas på med ikke at lave det her nede for kort. Du kan lave det så langt, eller så småt, som du vil. Jo tættere på de her, de kommer, altså jo tættere at de her, der ligner knuder, de er, jo mere vil det blive at se, hvis garnet ikke er børstet. Men her, hvor garnet det faktisk er børstet, der kan jeg godt lide, at der ikke er super langt imellem dem. Og hvis jeg nu arbejdede i, lad os bare sige, sådan en tynd. Det kunne være for eksempel, hvis I kan huske Rasmillas tynde, hvad hedder det, yndlingsgarn. Og jeg gerne vil gøre den lidt tykkere, så vil jeg lade de her løkker her være utrolig lange. Så der vil jeg sørge for, at det ligesom var garnet her, at jeg hæver igennem. Sådan her. Sådan, så det var sådan nogle lange, lange nogen her. Og nu kan jeg lige prøve at vise jer, hvordan tråden den ser ud nu. Hernede var der lidt kort imellem dem. Så blev der længere imellem dem. Det er altså utrolig nemt at justere. Og nu laver jeg lige en række, hvor jeg ikke snakker, hvor jeg lige vender kameraet om, så du bedre kan se. Der har jeg fået lavet min første 2 meter garn. Så hvis der nu stod en opskrift, at du skulle strikke med 3 tråde mohair, så kunne du ud af dit garnnøgle lave sådan en her. Og det garn, jeg bruger i dag, det her, det er fra Gepard. Wildflower, tror jeg den hedder. Man skal nok skrive under videoen, hvad det er for en garn, hvad det er for et garn, og hvilken farve det er. For jeg er ret vild med den. Det her, det er super let at strikke af, hvis man nu skulle strikke for eksempel trætrådet mohair. Så jeg håber, du kunne bruge den her hurtige fredagsvideo.